om, og hvordan kommer jeg skridtet videre, bliver mere sikker og Ja. noget, ikke? Der kommer jo Niels. Dennis. Moet gewoon een koer voor de baard. Ja. Dat moet alles doen. Moet ik helemaal de baard niet meer af. Jeg fik ham kraftigt, jeg fik ham. Det er Niels. Der kommer Niels. Bedre stil. Ja. Og der kommer Mona deroppe. Nå, det var dejligt, Dennis. Det fik jeg med filmoptagelse af det hele. Ja. Hvor skønt. Har vi det ikke dejligt? Nu har jeg siddet her i 10 minutter og ventet. Eller et kvarter. Jeg kørte ned alt det jeg kunne. Mine ben de syrede også fuldstændig. Men jeg tænkte, nej, jeg skal. Jeg vidste kende distancen nogenlunde. Jeg tror, det tog mig 2,5 minutter at køre ned. Hvis vi havde aftalt det, så ville jeg godt have været med. Ja. Ja, Dennis. Jeg skal sende et link. Når du har lagt den ud på YouTube. Så kommer Niels. Ik wil wel een paard. Tak, Julie. Hej, hej. Kom eens eerlijk. Kom nærmere. Har du ikke bestilt øl? Jo. Tak. Så vi skal nok have dør mere af de der. Ja, mor har fået den lige folk glemme. Okay.